Mustafa Kemal Atatürk var Tyrkiets første præsident og var ham, der afskaffede reglerne og de traditionelle normer Osmannerriget omhandlede. Atatürks idé gik ud på at udskifte det islamiske rige og gøre det til et mere moderniseret land med fokus på vestliggørelse. Mustafa Kemal Atatürk er født den 12. marts 1881 og døde den 10. november 1938. Han blev født i det nuværende Grækenland, som på det tidspunkt var en del af det osmanniske rige. Den første pil omhandler det republikanske styre, hvor et statsoverhoved skulle repræsentere folket, hvilket er det modsatte af et monarki, som jo fandt sted under det osmanniske rige. Her var det sultanerne og kongerne, som repræsenterede Tyrkiet. Pil nummer 2 omhandler det nationale. Det betyder, at Tyrkiet er for tyrkerne, og at det tyrkiske skulle være det officielle sprog. Den tredje pil, det populistiske, tog udgangspunkt i, at nationen ikke var klassedelt, men derimod stod over for særinteresser. Og netop at nationen ikke var klasseopdelt, men stod over for disse særinteresser, fik den betydning, at partier med andre opfattelser, for eksempel Kommunistpartiet, var forbudt helt indtil 1991. Den fjerde pil, det etatiske, betød, at staten skulle styre centrale dele af økonomien for at sikre nationens opbygning, velstand og almene interesser. Dette kom til udtryk ved lanceringen af en økonomisk 5-årsplan den 9. januar 1934. Den femte pil, det sekulære, betød en deling mellem det politiske og religiøse. Vestliggørelse/sekulariseringen var en af de mest gennemgribende omvæltninger i det tyrkiske samfund på daværende tid, især på grund af dens uforenlighed med den muslimske tro. Den sjette pil, som er det revolutionære, drejede sig om de ændringer og reformer, der umiddelbart ændrede det enkelte tyrkers dagligdag. Som for eksempel, at de arabiske bogstaver blev erstattet med de latinske den 3. november 1928. Lovgivningen blev europæiseret efter italiensk og schweiziske metoder. De religiøse klubber blev lukket, og de osmanniske traditioner blev erstattet med de vestlige traditioner. Alt dette blev sikret igennem det etpartisystem, som Atatürk indførte. Under Kemal Atatürks regeringstid var der ikke nogen partimodstandere/partimedlemmer, der fik et ord indført, da der blev indført et etpartisystem i Tyrkiet i år 1923. Dette resulterede i, at Atatürk havde frie muligheder for at ændre landet fra en islamistisk stat til en sekulær stat, hvor politik og religion skulle adskilles for enhver pris. Kemalismen er ikke 100% bygget op på baggrund af demokratiske overvejelser, da kemalismen indebærer love, såsom nationalitet og det etatiske. Disse to faktorer er blandt andet 2 ud af de 6 vigtige pile, som hele kemalismen er blevet opført under. Den nationale del afviger fra et normalt demokrati, da der kun er én nationalitet, der gør sig gældende under et kemalistisk styre. I det her tilfælde tyrkerne, hvilket ikke er demokratisk, fordi der ingen ligestilling er mellem racer og nationalitet, og fordi andre racer og typer bliver negligeret i et nationalt samfund. Og den etatiske er ej heller demokratisk, da staten går ind og styrer centrale dele af økonomien i landet, så folket bliver underordnet og får meget lidt indflydelse på samfundet. Som tidligere nævnt under Kemal Atatürks regeringstid, blev der også indført dette etpartisystem, hvilket er demokratisk på nogen måde. Kemalismen har på mange måder haft stor indflydelse på Tyrkiet, som vi kender det i dag. Det var blandt andet kemalismen, som var startskud til Tyrkiets udvikling til et mere moderne og vestligt land. I forlængelse af dette kan vi konkludere, at Tyrkiet i dag er et sekulært samfund, hvor landets ledere bliver valgt gennem et folkevalg. Vi ser også, at nogle af kemalismens forfatninger stadig har stor indflydelse i det nuværende samfund. Mange tyrkere kalder stadig Kemal Atatürk for deres fader. En etnisk dansker ved navn Henrik Nordbrandt, som har integreret sig i det tyrkiske samfund og boet der i de seneste 10 år, fortæller, at Tyrkiet er mere end klar til at deltage og være en del af EU. Han mener, at statsministeren Erdogan har gjort et fremragende stykke arbejde for at udvikle Tyrkiet med et vestligt styre, og at de er klar til de andre vestlige lande omgående.
Men kemalismen dengang er nu stadigvæk i høj grad et hektisk debatemne og et problem, der ikke er så let at komme til livs. Det er det, fordi den tyrkiske nationalitet i høj grad er afgørende for, hvorvidt man er en del af fællesskabet, og om man hører ind under rettighederne i landet. Dette kan eksempelvis ses ved kurderproblematikken lige i øjeblikket. De bliver fortsat bekæmpet af det tyrkiske militær, og de bliver indirekte diskrimineret ved ikke at have de samme rettigheder som tyrkerne.